Sidder du derude og er kæmpe fan af Cube World-serien? Det tænkte jeg nok. Og har du altid tænkt, Judex, du kunne være mega mega fedt, hvis jeg også skulle spille Cube World? Ligesom dig. Frygt dig, drenge og piger. Jeg har simpelthen en kæmpe nyhed, som jeg gerne lige vil dele med jer. Jeg launcher simpelthen min helt egen server, som der hedder Firecraft på fredag. Jeg sagde det også i min video i går. Serveren launcher klokken 19:00, og jeg livestreamer nok klokken 18:30 eller sådan noget. Så vi går ligesom live en halv time før, at serveren den åbner. Men det er i hvert fald på fredag, at jeg går i luften med Firecraft. Det bliver en sindssyg server, og noget som man kan inde på den server, det får jeg at vide lige så snart, at vi kommer ind i selve videoen. Men ja, jeg vil i hvert fald bare lige hurtigt sige det i introen her, at hvis I ikke vidste, så launcher jeg simpelthen en helt ny server på fredag kl. 19:00, og det er Firecraft, og den bliver sindssyg. I skal virkelig glæde jer. Jeg håber i hvert fald på at se jer til launchen. Det bliver et brag af en launch, og jeg har legit aldrig nogensinde oplevet en server, der er så vild som den her, som jeg kommer til at åbne nu. Jeg håber i hvert fald, at vi ses derinde. Men lad os springe direkte ind i videoen, så I dog for guds skyld kan høre, hvad den store overraskelse er. Okay, drenge og piger, så den store overraskelse, som I alle sammen har ventet på, som jeg gerne vil sige, det er simpelthen, at man kommer til at kunne spille Cube World-mappet inde på serveren. Det er faktisk ikke engang løgn, fordi inde på serveren, der kommer der jo til at være to servere. Det sagde jeg i videoen i går. Der kommer til at være Skyblock, og der kommer til at være Kreativ. Og inde på Skyblocken, der er det jo sådan, at man normalt starter på en ø, og så har man ligesom nogle forskellige ting, man skal lave og sådan noget på den ø og alt sådan noget der. Og der er en masse features og alt sådan noget. Men en af de hovedfeatures, som der simpelthen er, og en kæmpe spoiler, som jeg gerne lige vil sige, det er, at man faktisk kommer til at kunne spille Cube World inde på serveren som en skyblock. Og for at det skal være løgn, så er det altså ikke kun startøen, som man ligesom kan starte på og spille Cube World. Det er bare det. Man kommer altså også til at kunne explore. Så hvis I for eksempel har en kæmpe drøm om, at ligesom at jeg for eksempel har været ude og udforske Alien-planeten i en af mine Cube World-episoder, så kommer I rent faktisk også til selv at kunne udforske Alien-planeten inde på Firecraft serveren. Så man kommer simpelthen til at kunne spille Cube World derinde, og man kommer til at kunne udforske alle de her planeter. Man kommer til at kunne bygge på sin egen måne og ligesom lave den om til et akvarie, hvis man har lyst til det. Man kommer til at have sin helt egen Cube World verden, hvis man godt kunne tænke sig at spille Cube World. Fordi Cube World, det er jo også en form for skyblock, bare sådan med twist med, at der er loot og sådan. Nå ja, det er også en ting, som jeg vil sige omkring Cube World inde på vores server. Der kommer altså også til at være loot og spawners ude på alle de her forskellige ting. Så hvis man gerne vil ud og udforske den her ø for eksempel, hvis man tænker, okay, nu har jeg ligesom det her, det starterøen, så vil man gerne derud. Så hvis man så tager ud på den ø, så kan man simpelthen også være heldig at finde spawner og finde loot i kister og sådan noget der. Det er i hvert fald en kæmpe spoiler og en kæmpe nyhed omkring serveren, som jeg lige vil fortælle jer. Man kommer altså til at kunne spille Cube World inde på serveren. Jeg synes, det er så sindssygt fedt, at det er blevet kodet på den måde. Jeg synes, det er et mega fedt twist til Skyblock, at man rent faktisk skal spille Cube World, og der er loot, og der er events, hvor man skal udforske, ligesom jeg også gør i serien. Så det må jeg selvfølgelig gerne lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om den idé. Jeg synes i hvert fald, det er mega mega fedt, at det ligesom er blevet implanteret i selve serveren, at vi ligesom kan lave det på den måde. Man ligesom kan spille Cube World. Man kan spille Cube World, som hvis det var i den her serie her, bare inde på serveren, hvis man selv har lyst til det. Og så kan man ligesom spille det med sine venner også, og man kan tilføje hinanden til øerne, og så kan man udforske skibet sammen, eller man kan udforske alienplaneten sammen. Hvad man nu har lyst til, det kan man simpelthen gøre inde på serveren, hvis man har lyst til det. Det er i hvert fald bare Firecraft, at den åbner på fredag kl. 19. Det vil jeg bare lige hurtigt sige. Jeg ved ikke, om man skal sige reklame for mig selv. Det er en server. Man kan komme ind og spille det, men det er i hvert fald nok måske en reklame. Måske det ikke. Jeg ved det ikke helt. Men jeg vil i hvert fald bare lige hurtigt sige det, fordi jeg synes, det her det er virkelig relevant for den her serie her også, og det hele. Jeg har jo sagt, at jeg gerne vil lave et kæmpe world download, så man kunne downloade alle de her forskellige øer og alt sådan noget der, men jeg var usikker på, om jeg havde tilladelse til det. Men jeg har simpelthen fundet ud af, at jeg kan udgive det på server og det hele, og alt er godt, og det hele er custom og alt sådan noget der. Så det gør vi simpelthen. Man kan i hvert fald spille det ind på serveren, når den åbner på fredag kl. 19. Så det vil jeg i hvert fald bare lige hurtigt sige. Men inden vi også lige går i gang med den her video, fordi vi skal faktisk udforske en ny planet i den her video her. Inden vi går i gang, så kommer dagens subscriber, som altid er på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den her søde person, så skal man bare lige skynde sig ned på den røde abonner-knap og trykke på den. Og så tryk på klokken lige bagefter, så har man altså muligheden for at poppe op og få et shoutout og blive dagens subscriber i næste video. Og for at det ikke skal være løgn, så kan jeg altså se, at det kun er 40% af jer, som der ser mine videoer, som rent faktisk har abonneret. Så hvis du er en af de 60% personer, som ikke har abonneret, så skynd dig lige ned og gør det, så går du altså ikke glip af nogle videoer i fremtiden, og det vil man selvfølgelig ikke. Altså, det er da dumt at gå glip af videoer, er det ikke det? Det synes jeg da nok, det er. Der er faktisk nogen, der har skrevet, at jeg faktisk har fået en masse nye æg, som de skal jo sådan set op i månen, fordi vi har jo ligesom det klaret deroppe. Så hvad er det for nogle æg, der skal derop? Der er en pufferfisk, den skal nok derop.
Så har vi en skeleton horse, spawnæg, den skal også derop. Jeg ved ikke helt, hvad der ellers skal der. Vi har nogle katte, de kan jo ikke lide vand. Zombie villager, spawnæg. Nå, skal vi have villagers derop? Ah, det er måske også lidt underligt. Heste, mule. Vi skal jo have vores hund. Jeg vil gerne have en hund herinde, så den skal vi lige have spawnet. Enderman behøver vi heller ikke. Magma cube. Og det kunne faktisk være sjovt at lave en... der var faktisk rigtig mange, der skrev, at jeg skulle lave en zoologisk have deroppe. Og så var der nogen, der blev skuffet over, at jeg lavede et akvarie i stedet for. Man kunne faktisk lave en zoologisk have ind i Nether med alle de her dyr her. Fordi vi har jo sådan et kæmpe Nether-område, hvor vi kunne lave det. Så der kunne vi faktisk have magma cubes og alt sådan noget herinde. Vi har sindssygt mange kyllinger. Kan det ikke være fuldstændig ligegyldigt? Skal vi ikke bare spawne dem egentlig? Det burde vi måske. Bare lige spawne dem her, fordi der er jo ingen grund til, at vi har så mange kyllinger. Jeg spawner dem altså bare lige hurtigt. Vi spamklikker dem bare her. Sådan der. Bum. Masser af kyllinger. Perfekt. Prøv lige at overveje, hvor mange æg der også bare ligger her. Vent, hvorfor? Kan jeg ikke samle æggene op? Vent. Lå der ikke lige et æg der, som jeg ikke kunne samle op? Eller... Nej, det forstår jeg ikke. Hvad har det også lavet dyrelyde fra, bare lige fordi jeg løber rundt her hele tiden, og det er super irriterende at høre på dyrelyde, når jeg bare løber rundt og ligesom farmer og får XP og alt sådan noget der. Så det er altså derfor, jeg lige har slået dem fra. Okay, så de her, de skal altså op i vores... Nej, den der, den skal ikke. Har vi nogen name tags overhovedet? Vi har ikke nogen name tags, har vi? Det tror jeg ikke, vi har. Jeg ved ikke, om vi har det fra vores loot. Jeg går lige hurtigt herud og tjekker, om vi har nogen name tags i vores loot. Forresten, jeg har ikke lige fået tømt dem her for sidste gang. Vi har stadig masser af loot her. De er de heldigvis tomme. Så vi har 5 shulker boxes til, når vi skal ud og udforske i dag. Her lige om lidt. Men jeg håber, det er nok. Det håber jeg virkelig. Lad os se. Har vi ikke lige nogen name tags? Jo! Og vi har 20 name tags. What? Okay, det er rimelig sindssygt. Det er godt nok mange, men det er i hvert fald rigeligt til, at vi lige kan navngive vores pufferfish, vores ulv og vores skeleton horse spawn egg. Så vi skal simpelthen komme op med 3 navne, og det bliver bare 3 tilfældige navne. Mathilde kan vi kalde den ene. Mathilde, sådan der. Og så kan vi kalde en for Hans. Hov. Hans. Og så kan vi kalde en for Bodil. Sådan der. Jeg ved ikke, om der er nogen af de navne, jeg har brugt før, men det var bare de 3 helt tilfældige navne, jeg lige kom op med. Okay, så vi har 3 tilfældige navne. Den ene er til Pufferfishen. Pufferfishen, det kan være Bodil. Og så, vent, hedder den her noget? Okay, ja, den hedder Pumba. Det er rigtigt nok, hvordan kunne jeg glemme det dog? Så har vi vores skeleton. Jeg synes næsten, at vores ulv skal hedde Hans. Det er et godt ulvenavn, er det ikke det? Og så Mathilde til den her. Jo, det er det, vi gør. Så de der, de hedder det her. Ja, det giver mening. Vi skal lige hurtigt, vi kan starte med at placere vores hund. Den skal selvfølgelig lige tames. Det var jeg lige ved at glemme. Vi skal lige tame vores hund. Det der, det er Mathilde, og Hans, det er hunden. Sådan der, og Bodil, det er den her. Okay, sådan der. Der er styr på det. Vi skal lige have spawnet den her ulv her. Bum, og så, du må ikke løbe væk. Stop. Okay, den er allerede vores. Og så, lagmanden spytter på den. Okay, lagmanden skal dø. Er det derfor vores, havde vi ikke haft en hund før? Det ved jeg ikke, om vi har. Der røg vores lama. Det er der altså ikke noget at gøre ved. Åh, mand. Og hvad laver hunden også? Okay, det gik fuldstændig galt, det der. Vi kom lige til at nakke vores lama, men den skulle simpelthen ikke spytte på vores nye hund her. Og den her, den røg også væk. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Det var... den kom selvfølgelig for lamaen, den her. Okay, så lamaen er død. Og det her, det er Hans. Hans, du får det der name tag. Værsgo. Og så fik vi et lead. Men de her, de hænger stadigvæk fast, eller hvad? Hestene. Ja, det ved jeg ikke, om de gør. Nå, det er selvfølgelig leadet fra vores, lama. Nå, dumme lama, den skal lade være med at spytte på vores hunde og andre dyr. Altså, hvis den ikke kan være en del af flokken, så skal den slet ikke være en del af flokken. Er det ikke det, man plejer at sige? Det gør man nok ikke. Det plejer man nok ikke at sige. Men altså, det synes jeg ikke. Hvis man ikke... Du skal ikke bide Pumpe. Jeg gider det simpelthen ikke, Hans. Nu sætter du dig ned, men vi har da en hund i forvejen. Oh my god, vi er jo dumme. Eller, jeg er jo dum. Det er jo mig, der er dum. Nå, jamen så har vi 2 hunde nu. Vi har Hans, og vi har Simba. Og hvorfor Simba... Okay, ja, det... Okay, jeg tror lige, det hedder det samme. Det er mig, der koger fuldstændig rundt her. Jeg er mega forvirret over alle de her dyr. Altså, vi har sindssygt mange dyr, men nu er vi selvfølgelig også kommet af med en. Så det er jo meget fint. Det er fint, vi lige er kommet af en med. Hvorfor er der et raid egentlig? Det har jeg slet ikke lagt mærke til. Jeg har slet ikke set, at der var et raid. Oh my god. Okay, hvad hedder det? Nu tager vi os lige sammen her. Vi giver os lige selv en losing sådan der. Det var slet ikke særlig hårdt, men det, jeg håber, det er nok til, at vi lige kan vide, hvad der sker her. Okay, så de der, de hedder det der. Det er også fordi, vi har så mange name tags og så mange navne at holde styr. Prøv at se, hvor mange dyr vi har. Hvorfor har vi så mange dyr? Jeg forstår det ikke. Vi har 4 papegøjer, mand. Det er alt for meget. Og du... Hvordan bliver... Okay, Hans, du hopper herover, og du skal have en sej farve, synes jeg, fordi det nytter ikke noget, at du bare er den her farve, den der standardfarve. Så, nu kan I være kærester. Ej, det går her. I venner.
Det, eller selvfølgelig 2020. Det, jeg skal ikke sætte en stopper for noget. Vi finder lige en farve. Hvilken farve skal vi have? Jeg synes, vi skal have en blå farve. Kunne det ikke være ret fedt? Har vi ikke noget lapis? Jo, sådan der. Okay, du bliver simpelthen blå. Det kan man ikke. Det er fordi, at vi er 1.14-versionen. Sådan der. Sådan, du blå. Og så har vi de her to dyr her, som lige skal op i vores akvarie. Okay, nu bliver I siddende der, ikke? Og Pumba, du lader være med at bide dem, fordi det kan vi simpelthen ikke have. Nu tager vi simpelthen op til vores akvarie her, og så spawner vi lige de her dyr her, fordi at de skal simpelthen være en del af den her flok her. Og hvis de begynder at slå de andre dyr ihjel, så bliver jeg sur. Hvor i alverden er min isbjørn? Hvorfor er isbjørnen over i ørkenverden, og den anden sidder over i hjørnet i skammekrogen, og slet ikke over i isbjørnen? Jeg forstår ikke noget af de her dyr her overhovedet, men det ser ud til, at mine skildpadder og mine delfiner har det godt. Vent, er der ikke kommet flere skildpadder? Vent, og æggene er stadigvæk der. Jeg tror, der er kommet flere skildpadder. Okay, det er cool nok. Hvad er det her? Vi skal have en skeleton horse spawn egg. Du står der. Det blev en mini en. Det er faktisk cool nok. Mathilde, du er en mini en. Værsgo. Og så har vi en pufferfish. Den kommer der. Jeg håber ikke, at den hader alle de andre fisk. Lad os gøre sådan her. Hallo, hallo. Sådan der, Bodil. Så du kan bare svømme rundt, der er jeg glad. Okay, så er der altså styr på vores akvarie her. Det synes jeg, der er. Og nu tænker jeg, at vi skal til at ud og udforske en ny planet. Og den planet, som jeg tænkte, at vi skal udforske, det er simpelthen, det kan jeg lige vise jer her om lidt. Vi skal lige hurtigt have nogle, vent, hvad i verden? Nej, sig ikke, der er en fejl her. Hvorfor? Jeg mangler nogle. Vent lidt, jeg mangler nogle nether quartz slabs deroppe på det tag der. Det går så. Hvordan er det forsvundet? Det kan da ikke bare forsvinde. Jeg har jo dem her, og jeg er jo sikker på, at jeg har bygget det rigtigt. Okay, det giver altså ikke lige nogen mening, hvordan der mangler nogen her. Okay, sådan der. Er det ikke rigtigt? Jo. Okay, så der manglede simpelthen lige to slabs der. Det forstår jeg ikke helt så meget af, men det er selvfølgelig fint nok. Og nu bliver det også nat, så vi skal lige hurtigt sove. Nå, hvad hedder det? Jeg synes, vi har udskudt det nok, så det vi gør nu, det er altså, at vi smutter over og udforsker den der planet der, som var planen, vi skulle udforske. Vi har 5 shulkerboxes, jeg håber, at det er nok. Hvad hedder det? Planeten, som vi simpelthen skal udforske i dag, drenge og piger, det er simpelthen den her planet, der er herover bagved den her ild- og isplanet, og bagved skibet, bagved pirat, øen og flyet og alt sådan noget. Det er simpelthen den her, der gemmer sig lige her. Den skal vi simpelthen udforske i dag, og det har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til. Lad os prøve at se, om der er noget heroppe. Der er noget her. Okay, der er noget her. Der er simpelthen en lille grotte oppe i toppen. Der er godt nok meget kul og iron ores og alt sådan noget. Det er creeper spawners. Dem skal vi lige af med, inden de springer mit loot i luften. Det går simpelthen ikke. Der er noget loot her. Okay, lad os prøve at se. Er vi klar? Da-da-da-dum. Det bliver spændende. Lad os se, hvad der er. Vent, vi gør lige sådan her. Sætter den der til en start, og så ser vi, hvad der er derinde. Okay. Der er flere nametags. Okay, det er godt. Og rabbit og fox. Alright. Vi har simpelthen fået nogle kæledyr her til samling. Det er da meget godt. Altså slet ikke fordi, at vi havde sindssygt mange kæledyr i forvejen. Men det går selvfølgelig nok. Vi har fået en block of emerald. Okay, det er nice. Og turtle eggs har vi fået flere af. Det kan være, at vi skulle sætte dem oppe i vores akvarie. Bortset fra, at jeg har hørt, at der er noget med, at papegøjerne, de spiser de der æg der. Så vi skal lige passe lidt på med det. Hvad har vi fået? Vi har fået en feather falling EV. Hvad har vi på dem her? Okay, vi har feather falling EV. Nå, alright. Ja, yeah, never mind så. Men det er stadigvæk meget cool. Jeg er glad for det. Jeg er glad for det her loot her. Og mega mange emerald blocks. Det er altså også mega fedt. Okay. Og der er selvfølgelig også dem her. Der kan, altså, hvis vi mangler kul, så kan vi da bare lige tage herop og bare mine det her. Det der er mega fedt. Prøv lige at overveje det. Jeg synes altid, vi mangler kul nemlig. Så det er faktisk mega godt, at der bare er masser af kul herop. Okay, cool. Jeg smider lige hurtigt det her herind. Det er altid godt, at jeg har. Men fik jeg ikke noget iron? Okay, den ligger her. Lad os lige tage den. Alright. Jeg tænker, skal vi lige se rundt om. Eller vi starter lige med at se, om der er mere heroppe. Og der, om der er nogle kister, der er sådan oppe på toppen af alt det her. Eller hvad der er. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se nogen. Er der slet ikke nogen oppe på top? Hvad hvis. Hvad med her rundt om? Nej. Der er slet ikke noget heroppe. Var der kun en grotte? Men er det 3, der er dernede? Okay, der er 3 her. Det er da en mærkelig blanding. 3 og endste. Nå, okay. Og så er der, vent, der er bedrock jo. Ej, hvor sjovt. Okay, så lige meget hvad vi gør, så vil vi aldrig nogensinde kunne fjerne den her ø faktisk. Vi vil aldrig nogensinde kunne mine den helt ned på grund af bedrocken. Interessant. Okay. Men der ser altså ikke ud til at være nogen kister her oppe på toppen. Så jeg tror, at vi prøver at tjekke i siden af øen. Der er heller ikke noget. Er der slet ikke noget på den her ø, eller hvad sker der lige? Det ser slet ikke. Men okay, vi tjekker lige hurtigt alt det andet. Der var kun 2 kister eller sådan noget, og nogle spawners. Ej, der er heller ikke noget her. Hvorfor er der ikke noget på nogen af siderne? Lad mig lige flyve lidt op af her. Der er heller ikke noget. Hvorfor er der ikke noget her? Der er slet ikke noget loot på de her øer. Eller på den her, ja. Ej, hvor er lootet?
Der er slet ikke noget. Ej, det kan da ikke være rigtigt, det her. Hvorfor er der ikke det? Er der slet ikke noget her? Der er noget her. Der er noget her. Okay. Der er mange kister her. Okay, og hvad er det her? Hvad er det for nogle mobs? Når det faldt. Det skal væk, det skal væk. Det gider jeg. Ej, det er løgn. Okay, de skal lige hurtigt dø. Jeg skulle lige forstå, hvad det var for nogle mobs til her. Men de giver jo phantom membranes. Er de gode at have mange af? Burde vi lave en farm af det her? Ej, ved I hvad? Det gider jeg altså ikke lave en farm af. Det magter jeg simpelthen ikke. Prøv at se, hvor irriterende de er. Jeg har altid hadet de her dyr. Vent, vi skal smadre spawnersne først, inden der spawner alt for mange. Der er allerede rigtig mange. Nej. Det skulle jeg måske have tænkt over om det her. Jeg glemmer det altid. Jeg glemmer altid at smadre spawnersne, fordi jeg er altid så interesseret i, hvad det er for nogle spawners. Var det dem alle? Hvorfor vil de opad? De vil slet ikke nakke mig, eller hvad? De er lidt underlige, dem her. Kan I lige forsvinde? Hallo? Stop! Væk! Nej! Og der. Okay, sådan der. Var det det? Det ser ud til, at det var det. Okay, vi er simpelthen i sikkerhed. Lad os lige få smidt den der derind, og lad os få sat den der. Og så lad os se, hvad der er herinde. Zombie Villager Spawn Egg. Okay, den har vi to af nu, tror jeg. Jeg tror, vi har en derhjemme også, og resten, det var bare trash. Det var rigtig dårligt. Det gider vi slet ikke at beholde næsten. Altså, det er lige før, jeg bare vil smide det ud. Men vi beholder det selvfølgelig. Vi skal selvfølgelig se, hvor meget loot vi har fået i alt, når vi er 100% færdige med at loot alle steder. Jeg tror faktisk, at der er den her planet tilbage, og så er der en planet mere. Er jeg ret sikker på, at det er den planet, der er bag solen. Jeg ved ikke, om vi gør det i næste episode, eller næste episode igen. Det skal jeg lige finde ud af, fordi jeg tror, at næste episode, det bliver måske en livestream. Hvor at vi, tager op til alienplaneten. Hvor vi ligesom udvinder alt den emerald, som der er oppe på den planet. Det tror jeg måske bliver næste episode. At næste episode, det så bliver en livestream. Men jeg er ikke helt sikker. Det kan I selvfølgelig skrive ned i kommentarfeltet. Hvis I helst vil have, at jeg udforsker den sidste planet, så skriv 1 i kommentaren, og smid et like på videoen, det kan I selvfølgelig også, det kunne også være fedt, hvis I gerne vil have, at jeg ligesom livestreamer næste gang, så skriv 2, og smid også et like, det er sådan man gør, man smider bare et like lige meget, hvad man stemmer. Okay, hvad er der herinde? Der er noget TNT, og nogle fire rockets, der er en music disc. Har jeg fået den før? Det tror jeg ikke, jeg har. Jeg tror, det er første gang, jeg får en music disc, jeg er ikke helt sikker, men det kan vi selvfølgelig tjekke på et tidspunkt. Vi lægger lige alt det her ind. Sådan der. Og ja, der er lige en til, tror jeg var. Ja, der var en til. Okay, og der er noget paper og noget rød farve. Og hold da op, det er godt nok dårligt det her loot. Men det er fint nok. Okay, var det seriøst det eneste loot, der var på den her planet? Det kan da ikke være rigtigt. Var der kun tre grotter? Men har jeg taget dem alle? Ja, jeg har taget dem alle. Nå, det er fordi, jeg skal lige hurtigt. Sådan der, godt så. Der var seriøst kun 3 huler, og vi har næsten ikke fået noget loot på det her eventyr overhovedet. Det var da imponerende. Hvorfor er der ikke mere? Der var en grotte. Nej, 2 grotte. Nej, jo, der var kun en grotte. Var der legit kun en grotte? Det kan da ikke være rigtigt. Ej, mener den det? Vent, der er en her. Der er lige en. På hjørnet selvfølgelig. Jeg har aldrig nogensinde tænkt over, at der kunne være en grotte på hjørnet. Jeg har altid bare tænkt, at det var. Hvad er det her for nogle spawners? Edderkopper? Spiders? Det er Wither. Nej. Det har vi allerede over på det skib, som vi udforskede i sidste episode. Okay. I må gerne lige dø. Sådan der. Ja, tak. Hej. Ja, jeg gider simpelthen ikke. Oh my god, jeg har også glemt en ting i den her episode, og det er, at jeg skal nakke en Wither Boss. Det kan vi altså godt nå. Jeg har legit lovet det, at vi gør det i den her episode. Så jeg skynder mig at loot det her, og så nakker vi en Wither Boss bag. What? Okay, Diamond Block, vi har fået Creeper Head, vi har fået Elytras. What, det er sindssygt. Det er mega godt, det her. Det var en af de bedre, det vil jeg sige. Der er jeg rimelig tilfreds med den. Og hvad er der herinde? Lad os se, om der er noget godt der. Der er også et Player Head og et Phantom Spawn Egg. Okay. Så har vi fået en Phantom. Det er ikke fordi, at jeg er så glad for dem, men altså, whatever. Det er fint nok. Det er okay. Lad os lige få lagt alt det her herind. Og så. Selvfølgelig var der ikke lige plads derinde. Okay, sådan her. Og så skal vi altså lige hurtigt have nakket en Wither Boss. Hvordan gør vi det nemmest? Vi skal vel sådan set under jorden. Var det ikke det, vi gjorde sidst? Det tror jeg, det var. Jeg tror altså, det var alle, grotterne, der var herovre på den her ø. Det var ikke ligefrem den mest spændende ø, vil jeg sige. Men det var fint nok, I guess. Det var okay. Lad os lige prøve at få nakket en Wither Boss her. Vi kan starte med lige at hoppe herned og få sat dem her, fordi der er loot inde i dem. Så hvis vi lige sætter der. Og den her, den er tom, så den sætter vi bare der. Okay, og så smutter jeg lige hurtigt ind og henter mine 3 Wither-hoveder. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor jeg har dem henne. Har jeg dem inde i. Jeg ved ikke helt, hvor jeg har dem. Har jeg dem herinde?
Witherhoveder? Næh. Herinde. Hvor i alverden har jeg lagt min Witherhoveder nu? Og hvad skal vi mere bruge? Vi skal bruge Soul Sand. Ved jeg. Okay, 3-4 Soul Sands er det. Og så skal vi lige vente. Jeg tjekker lige hurtigt her, om vi har nogle Gardevoirs. Ja, vi har nogle der. Vi tager bare to, fordi der er ingen grund til at gå ned på dem. Og så har vi buen selvfølgelig. Har vi en pil? Vi skal lige hurtigt have en pil. Det kan vi bare lige tage hernede fra. Jeg ved, der ligger masser af pil ned i de her kister her. Der ligger en pil der. Vi tager bare lige nogle stykker, hvis vi kommer til at tabe den. Og så skal vi lige have fundet Witherhoderne. Hvor er det, jeg har lagt den? Der var ikke nogen der. Ikke der. Ikke der. Ikke der. Ikke der. Der var de. Witherhoder. Sådan der. Let's go. Vi har simpelthen alt, hvad vi skal bruge til at overleve The Wither Boss. Så jeg tænker bare, at vi smutter ned i vores lille mine. Jeg ved, jeg har en mine hernede, men den der, den skader her meget. Kan den lige vent? Kan jeg ikke komme rundt om her? Au, stop så. Er det en kat, der er der? Hvorfor er der en kat inde ved min får? Hvad laver den inde ved min får? Nå, jeg tror altså, jeg har en mine, hvis vi lige løber ned her, og så ned her omkring. Her, der burde der meget gerne. Ja, der var en mine der. Bum. Der løber vi simpelthen bare lige ned, og så nakker vi simpelthen en wither helt ned i bunden, tænker jeg. Var det ikke det, vi gjorde sidst? Jeg tror, det var det, vi gjorde sidst. Kan vi komme hele vejen ned? Hernede og hernede. Det her, det er jordens indre. Så hvis vi smutter længere ned, der burde meget gerne være en grotte hernede et eller andet sted. Lad os lige se. Var det her, vi nakkede? Det var ikke her. Der er lava. Det gider jeg altså ikke lige. Lad os lige prøve at se, om vi kan nakke den et andet sted. Hvad med her måske? Nej, der er sådan en vej op. Vi skal lige finde et åbent sted. Jeg kan huske, vi nakkede den et eller andet sted sidst. Var det her? Hernede? Der var lavaen igen. Herover måske. Der er sådan en her spawner. Vi kan godt bare nakke den her, kan vi ikke det? Så bare nakker den lige her. Det burde der ikke ske noget med. Okay, så lad os prøve at lige få den spawnet, og så nakker vi bare. Ja, vi nakker den bare, tror jeg. Lad os se, vi skal gøre sådan her, der. Og så sætter vi 1, 2 og 3. Hov, mangler der noget? Hvad har jeg gjort forkert? Åh nej, jeg har gjort noget forkert. Har jeg spawnet den forkert, eller hvad? Er det ikke sådan, man gør? Er jeg dum lige nu? Der og der. Jeg gjorde det. Okay. Vi spiser sådan en her. Og så, vent, skal vi lige vente lidt? Jeg ved ikke, lader den ikke op? Hallo? Nu lader den. Nu springer den. Bum, vi spiser den der. Og bang! Godt, så nakker vi den. Kom så. Ja, så. Og så tager vi lige buen her frem. Sådan der. Kommer den ikke her ned? Jeg ved ikke, om den har lyst til at fight mig. Men den flyver bare op i loftet. Det er selvfølgelig super godt, at vi har den her bue her. Så nu kommer den ned, tror jeg. Ja, nu har vi skadet den halvvejs. Så nu kommer den ned og slår mig. Og prøv at se, hvor hurtigt vi legit nakker en wither. Wow, det går sindssygt stærkt det her. Vi har også bare et gardeblad, og så har vi nakket den. Og nu kommer der selvfølgelig også sådan en der edderkop. Og bum. Nej, sådan der. Død. Nice, vi fik den. Det var simpelthen en witherkamp. Hold da op, det gik stærkt egentlig. Det har jeg ikke lige prøvet før, at det gik så stærkt. Det var ret voldsomt faktisk. Det var imponerende godt. Det var da en rekord for mit vedkommende, må jeg godt nok lige indrømme. Hold da op, det var noget af en fight det der. Hvad hedder det? Jeg tænker lige, vi sætter en ny beacon op. Og det gør vi. Vi sætter lige en ny beacon op. Okay, jeg har lige hentet en masse iron ned fra min iron farm. Og jeg tænker bare, at vi skal have sat alle de her iron blocks her, sådan så at vi lige kan udvide den. Jeg ved ikke, om man bare kan gøre sådan her egentlig. Om det er nok. Sådan så at vi bare lige udvider bare lige lidt. Og så, så kan den power 2. Jeg ved faktisk ikke helt, om man kan det. Lad os lige prøve at se, om vi bare kan gøre sådan. Og så sætte en beacon her. Om den så stadigvæk virker. Lad os lige prøve at se, om den kan det. Jo, det ser sådan ud. Okay, haste 2, tænker jeg. Ellers skulle vi have jump. Nej, jeg gider ikke jump boost. Det gider jeg ikke. Vi så har simpelthen haste 2. Og så smider vi lige hurtigt en iron ore her ind. Sådan der. Og haste 2. Done. Sindssygt, mand. Okay, det er noget af et... et lineup af nogle, hvad kan man sige, beacons, vi har her. Hold op, vi skal lige have det her noget farvet glas. Det kunne være ret fedt, hvis vi lige havde to forskellige farver. Lad os bare tage en gul måske, sådan her. Og så sætter vi simpelthen den der. Så er der simpelthen to beacons her. Det er da mega, mega fantastisk. I hvert fald så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I har nydt den, så smid en gerne kæmpe like på videoen. Hvis I er nye på kanalen, så skynd jer ned og subscribe. Det vil være mega fedt at have jer med på kanalen. Og så håber jeg bare, at vi ses på server launchen på fredag. Det er simpelthen på fredag kl. 19.00, at serveren går live. Og jeg går live på YouTube kl. 18.30 cirka. Og så hvad hedder det, streamer vi ligesom åbningen. Det bliver en sindssyg server, og man kommer til at kunne spille Cube World inde på serveren, hvilket er noget, som der ikke er på nogen andre server. Så det håber jeg selvfølgelig, at I vil tage super, super godt imod. Jeg glæder mig til at launch det i hvert fald, og jeg glæder mig til at se jer spille derinde. Det kunne i hvert fald være mega fedt, hvis I havde lyst til det. Men tusind tak, fordi I kiggede med, og så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video, eller på næste livestream. Hej hej!